stod der i brevet til dig, Leonard? Lad os kæmpe til det sidste, selvom vores far døde i går. Hvad stod der angående arven? Og du står der fast på din og min aftale, anbelangnes Leonore. Absolut. Kom an, din pissemyre. Fortjener dig, Leonora. Og du fortjener min bror. Så brødre vi dele. En for alle, og alle for en.